Jamen, Aslav, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvorfor det er, at Himmelbjerggården er blevet registreret som en registreret socialøkonomisk virksomhed. Men jeg tænkte først, så kunne du måske sige, altså lige ganske kort præsentere Himmelbjerggården. Altså, Himmelbjerggården ligger på Himmelbjerget, så vi har Himmelbjerget lige 500 meter herfra. Og det er en gård, en ejendom med 14 bygninger, omkring 6.000 kvadratmeter og 20 hektar land. Og vi har retrætefaciliteter, kursus- og uddannelsesfaciliteter, vi har kontorfællesskaber, vi har produktionskøkken, og vi har værksteder, og så har vi nogle boliger, så vi har et levefællesskab med omkring 20 mennesker. Og grunden til, at vi registrerede det som en social, og jeg registrerede det som en socialøkonomisk virksomhed, det er egentlig, at man kan sige, at visionen for stedet kommer ud af, at vi står over for nogle store sociale og miljømæssige katastrofer, eller udfordringer i hvert fald, og som i mig har været et dybt spørgsmål omkring, hvad er min rolle? Hvordan er det, jeg bruger de kompetencer og de midler, jeg har i forhold til at skabe den forandring, som jeg ønsker at se? Og man kan sige, at her på Himmelbjerggården er det jo både miljø, vi arbejder med biodiversitet, selvforsyning af grøntsager, æg, vi har bier, vi har kompostanlæg, vi har et biodynamisk landmandspar, som er her, som arbejder efter gamle metoder. Vi sprøjter ikke nogen steder, alt er indrettet med genbrug, vi har omlagt vores varmesystem. Så man kan sige mange praktiske tiltag, som gør, at vi nedsætter vores CO2-aftryk. Vi har, kan man sige, bor i vores huse, men deler mange faciliteter. Og, så det vil sige, at det hele taget gennemtænke den måde og bringe de værdier, som vi mærker er helt essentielle, ind i vores hverdag. Og så er der også i forhold til, kan man sige, mere social bæredygtighed. Hvordan er det, vi er med hinanden, og hvordan er det, vi skaber et værdigt arbejdsliv, hvor der er mere balance, og hvor vi forhåbentlig også får brudt nogle af de der filtre ned, sådan så vi kommer mere i kontakt med den helhed, vi alle sammen er en del af. Så registreringen giver jer ligesom sådan en godkendelse af, at I rent faktisk også lever op til at tage det samfundsansvar. Altså man kan sige, det sætter i hvert fald fokus på, at bevæggrunden eller fundamentet er en medansvarlighed. Vi siger, at vores rødder bygger på verdensmål, eller har rødder i verdensmål. Og det er jo igen, verdensmål er jo det her brede spektrum, som viser, at bæredygtighed er mange forskellige ting, der skal tale sammen. Det er et helhed, som skal arbejde sammen i samme retning. Og der synes jeg, at social økonomi generelt ligger et fokus på, at det kan godt gøres på en måde, hvor det er økonomisk bæredygtigt, og hvor det skaber arbejdspladser, men hvor der er mere omtanke og måske også flere bundlinjer, end man vil have bare i en almindelig produktionsvirksomhed. Hvordan er det, jeg tænkte, kan du sige lidt om der er noget, du sådan kunne ønske dig af den ordning i forhold til, at I nu er registreret? Er noget, du kunne ønske dig af ordningen? Altså man kan sige, at ordningen, fundament er jo et eller andet sted, at man laver virksomhedsdrift på samme præmisser som almindelige virksomheder. Og der ved jeg, og har haft mange samtaler omkring, jamen, hvis nu er det sociale iværksætteri blevet støttet mere, og det er jo både i forhold til måske, kan man sige, promovering, fokus på at fortælle omkring, hvad er det egentlig for nogle muligheder, der ligger inden for den ordning. Det kunne også være jobcentre eller konsulenthuse, som har mere fokus på, hvordan er det, man støtter de socialøkonomiske virksomheder og social iværksætteri generelt. Og der kan man sige, at det er stadigvæk en niche, men som samtidig med viser, at det kan være med til at gøre en rigtig stor forskel. Og så på den måde kan man sige, være med til at skabe nogle gode forudsætninger, fordi at man regner ikke på, hvad er det egentlig, det flytter det sociale ansvar. Og det vil sige, at mange gør det måske også af en vis grad af idealisme, men som også er med til at lave eller løfte en social opgave. Og der tænker jeg, at nogle gange, der var det var nogle projekter, som virkelig ville kunne få et bedre fundament at vokse fra, hvis der også var noget økonomisk støtte, som anerkendte de besparelser, som regeringen faktisk har i forhold til, når iværksætteriet fungerer. Super.
Tusind tak, Aslam. Det var altså lidt. Tak fordi du kom, Per.